Velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil forklare dig en helt specifik vane, langt de fleste selvstændige og iværksættere har, som er årsagen til, at de ikke lykkes med deres virksomhed. Okay, i den her video, der vil jeg gerne forklare dig omkring en helt specifik vane, som jeg selv har haft, og som jeg ser rigtig mange selvstændige og iværksættere har, som ofte er årsagen til, at de ikke lykkes med deres virksomhed. Og jeg prøver simpelthen at tage dig helt tilbage til, hvor jeg opdagede det ved mig selv, eller jeg har faktisk ikke opdaget det på det her tidspunkt. Men hvis vi prøver at gå tilbage i 2013, hvor jeg startede min første virksomhed, der startede jeg med at sælge smykker på nettet. Og jeg havde sådan en lidt specifik vane, hvis man kan sige det sådan, noget som jeg gjorde, som jeg først senere har fundet ud af, var en af årsagerne til, at jeg aldrig nogensinde tog den virksomhed til sådan et rigtig højt niveau. Jeg fik en god forretning, fik min første ansatte, men aldrig rigtig mere i den virksomhed. Og det jeg fandt ud af, der var årsagen, det var den måde, jeg løste udfordringer på i min forretning. For den måde, jeg arbejdede i min webshop på det tidspunkt, det var, at jeg prøvede rigtig mange forskellige ting. Jeg prøvede at sige, nu prøver jeg at lave nogle annoncer på Facebook, nu prøver jeg at lave lidt SEO, nu prøver jeg at lave lidt Google Ads. Nu prøver jeg rigtig mange forskellige ting, og prøver at finde ud af, hvad der virker bedst for mig. Og det er sådan det, jeg hele tiden gjorde. Hele tiden prøvede forskellige ting, prøvede at finde ud af, hvad virker bedst nu, hvad virker bedst nu, hvad er det næste, jeg kan gøre, er der flere muligheder. Altså hele tiden nye ting. Og det var faktisk ret sent, det gik op for mig, at det var den forkerte måde at gå til sin forretning på, i hvert fald hvis man gerne vil lykkes med den. Og det er faktisk først i nyere tid, nu her i dag, hvor jeg eksempelvis sidder med 85 kunder, jeg hjælper med at sælge deres viden online, jeg sådan at kunne opdage, hvad det er, der er så forkert ved det her. Fordi, som du måske ved, eller måske ikke ved, så hver eneste uge, så sidder jeg og har nogle af de her rådgivende samtaler med mine kunder, hvor jeg hjælper dem med specifikke udfordringer. Og jeg har flere af mine kunder, som kommer til mig sådan og siger, jamen Kasper, lige præcis det har jeg prøvet tidligere, jeg har forsøgt mig med det og så videre. Og et helt specifikt eksempel, jeg kan nævne, er en dygtig kvinde, jeg havde på coaching for nyligt, som kom til mig og sagde, jamen Kasper, jeg ved godt, at det er Facebook, jeg skal bruge som er vejen, men jeg har bare prøvet det, og jeg har også prøvet Instagram, og jeg har også prøvet LinkedIn, og jeg har også prøvet Google Ads, men der er ikke noget af det, der virker. Og jeg ved ikke, om du allerede nu sådan kan lure, hvad det er, jeg vil frem til, men det der er udfordringen her, det er, hvis man tænker, at man skal prøve alting for at finde ud af, hvad der virker bedst, så har man den forkerte mentalitet til at løse sine udfordringer. Så prøver man at løse sine udfordringer på en forkert måde, eller i hvert fald en måde, som ikke er holdbart for at vækste sin forretning. Så det, som den her dygtige kvinde, som faktisk har ret god med succes med sin forretning, hun gør forkert i det her, det er, at hun vælger at sige, jamen hver udfordring eller hver ting, jeg ligesom skal gøre for at vækste min virksomhed, det kan være mange forskellige ting. Det kan være, at hun vælger at sige, jamen nu skal jeg tage min forretning til næste niveau, så hun ser sine udfordringer, eller det hun skal lære som forskellige døre, hun kan åbne. Det kan være, at hun åbner dør nummer 1 og siger, nu prøver jeg lige at kigge ind til Facebook Ads, og se om det virker. Jamen det virker ikke, så lukker jeg døren igen. Så prøver jeg lige at kigge over til Google Ads, og se om det virker. Det virker heller ikke, så lukker jeg døren igen. Og det samme med LinkedIn og hvad det nu ellers skulle være. Og det er den forkerte måde at se sin forretning på. Selvfølgelig skal man være nysgerrig og undersøge forskellige ting. Men det der med at håbe på, at man lige finder den næste quick fix, lige finder den næste ting, der lige kan tage forretningen til næste niveau, det er ikke holdbart i længden. Og så det jeg fandt ud af ret sent i min forretning, og for mig selv, det var, at de her udfordringer skulle jeg ikke se som om, det var døre, jeg lige kiggede ind i for at se, om de virkede. Jeg skulle vælge at sige, at hver udfordring, det er et træ, der skal fældes. Jeg skal have de Facebook-annoncer til at virke, for hvis jeg får dem til at virke, så ved jeg, at jeg kan tage min forretning til næste niveau. Jeg skal have Google Ads til at virke, for hvis jeg kan det, så tager jeg forretningen til næste niveau. Så det er ikke længere et spørgsmål om, hvad der virker. Det er et spørgsmål om at investere den tid, der skal til, for at få noget til at virke. Så eksempelvis i min forretning lige nu, så det næste, jeg har gjort, det er, at jeg har fået en dygtig person på her på kontoret, som faktisk sidder ved siden af mig lige nu, Kim, som er min nye kunderådgiver eller succesmanager, som sidder og analyserer alle mine kunder og finder ud af, hvad er det for nogle fællestræk, de kunder, der har succes, de rent faktisk har, og så sidder han og rådgiver dem ud fra det. Og det er ikke bare et spørgsmål, om det virker det her. Det er et spørgsmål om at sige, nu committer vi den tid til for at få det til at lykkes, fordi hvis jeg kan lykkes med at få Kim kørt ind i den her position, og lykkes med Kim rådgiver folk, jamen så kan jeg tage virksomheden til næste niveau. Så det er ikke bare et spørgsmål, om det virker. Det er et spørgsmål om, hvad skal vi gøre for at få det til at virke. Og det er den samme mentalitet, man bør have på hver eneste udfordring, man møder i sin forretning. Så det jeg gerne vil have dig til at tænke over, eller det som du skal overveje, det er, når du støder på en udfordring, eller har noget, du gerne vil videre med i din forretning, lad være med at tænke i, hvad for et quick fix, eller hvad kan jeg lige hurtigt gøre, som løfter min forretning. Tænk i, hvad er det for en specifik udfordring, jeg skal løse, som tager min forretning til det næste niveau. Og så dediker din tid til at løse den udfordring, uanset om det tager en måned, om det tager 3 måneder, om det tager 6 måneder, eller det tager en uge. Men dediker tiden til at løse udfordringen, for når udfordringen er løst, så er du et skridt videre, og så kan du begynde at fokusere på den næste udfordring. Så jeg håber, det ser lidt i perspektiv af, hvordan du bør gribe udfordringerne an i din forretning, og du bør fokusere på at løse udfordringen, i stedet for at finde det næste quick fix, der løfter din forretning.
Hvis du sidder og tænker, at du gerne vil lære mere omkring det her med at sælge sin viden online, så husk, at jeg herunder har linket til min gratis træning, du kan gå ind og se. Der er også et link til, at du kan booke en gratis samtale med mig eller med Kim, min succesmanager herovre. Og der er også mulighed for, at du kan blive en del af min Facebook-gruppe, hvor vi sidder lidt over 1600 medlemmer, som alle sammen er i gang med at bygge en forretning online. Tusind tak, fordi du så med på den her video. Vi ses til næste video.